Julen nærmer sig. Det er december måned. Højsæson for kaffehøsten. Vi er i Mellemamerika, i det nordlige Nicaragua. Det er tidligt om morgenen. Kaffebønderne er på vej til arbejde. I løbet af de næste 12 timer, inden det bliver mørkt, skal de nå at plukke 60 kilo kaffebær for at have daglønnen hjemme. Når bønderne er renset og vasket, skal de tørres. Senere skal de ristes og males, men det foregår normalt i importlandene. Der bliver drukket utrolig meget kaffe i verden. 6.500.000 tons hvert år. Vi i Danmark hører til dem, der drikker mest. Kaffen serveres, når det ønskes.